Jeg tænker, at det er, fordi vi er blevet meget mere bevidste om, at vi har et ansvar. Altså, vi er virkelig, virkelig hårdt presset på vores plads, og ikke mindst på pladsmangel. Altså, vi har et køkken til rådighed, som måske er 6-7 kvadratmeter, hvor vi står og pakker madvarer hver dag. Velkommen til endnu en episode af Den Blinde Vinkel. I dagens episode, der skal det handle om madspild, for det er en ting, vi ikke kommer udenom, når det gælder klimakampen. Heroppe i Europa, der er vi desværre noget nær verdensmestre, når det kommer til madspild. Og det er en ting, der skal ændres på, hvis vi skal nå 2050 klimamålene. Faktisk så står det så slemt til, at vi i Europa smider 88 millioner tons mad ud om året. Hvis jeg skal prøve at sætte et beløb på det, så svarer det til 1.083 milliarder danske kroner, som rører direkte ned i skraldespanden. Men madspild er ikke kun et etisk og økonomisk problem. Det er også et massivt problem, når det kommer til klimaet. Det er sådan, at når der skal produceres mad, så skal der jo bruges både brændstof, logistik osv. igennem hele supply chainen. Og når vi så smider 16% af den producerede mad ud i Europa, så skaber det jo en kæmpe klimamæssig ufordel. Og det sjove er, at det er faktisk ikke ude i industrien, vi har problemet. Problemet opstår hjemme i privaten. Det er altså os derhjemme, der står for 83% af madspildet. Supermarkeder, landmænd osv. har et kæmpe økonomisk incitament til at sørge for, at maden kommer ud til os som forbrugere. Så det er mig og dig, herre og fru Jensen, som har det med at kigge på nogle rester i køleskabet, og så ikke overgå at gøre noget ved det, og så ryger de bare i skraldespanden. Det er faktisk sådan, at det her madspild, det svarer til 15% af den CO2- og drivhusgasudledning, der kommer fra landbruget af. Hvis man kunne skære ned på det her madspild, så vil Europa udlede 183 millioner tons mindre CO2 om året. Det er mere end hele vores samlede luftindustri bruger i Europa om året. Så for at sætte det i perspektiv, så er det altså dårligere for klimaet, at al den mad, vi producerer, den rører i skraldespanden, end at vi tager ned til Italien lige og nyder en ferie. Hver borger i Europa smider 183 kilo mad ud om året. Og det er et paradoks, som den europæiske union har tænkt sig at takle så hurtigt som muligt. Den ældre generation er vokset op med den, nu er vil jeg nok påstå, at den er lidt politisk ukorrekt, men de er vokset op med devisen om, at man skal huske at spise sin mad, fordi der findes sultne børn i Afrika. Men det er ikke helt ukorrekt. Fordi når vi i Europa smider mellem 15 til en tredjedel af den producerede mad ud, så er det jo et kæmpe etisk problem, når der stadig eksisterer 700 millioner, som lider under hungersnød i verden. Hungersnød er ikke kun et problem, som findes ude i den fjerne verden. Det er faktisk sådan, at hvis vi bare ser på Europa alene, så findes der ca. 30 millioner europæere, som kun har råd til et måltid mad hver anden dag. Og når vi kigger ud i fremtiden, så ser vi på en befolkningsforøgelse på hele jorden på ca. 2 milliarder de næste kommende 20 år. Det kræver en forøgelse af vores madproduktion på ca. 70%, hvis alle skal ud af hungersnød. Og derfor så kan man ikke tillade sig at smide så meget mad ud, som vi gør her i Europa og i resten af verden faktisk. Derfor har de europæiske institutioner højt og tydeligt tilkendegivet, at vi skal skære ned på madspildet. Det er sådan, at Europa består jo af den her specielle konstellation, hvor du har det europæiske parlament, det der vi vælger ind til, og så har vi den europæiske kommission. Det europæiske parlament har besluttet, at madspild skal halveres inden 2030, og den europæiske kommission, som står for at skabe meget af det lovgivende, vil simpelthen lave juridisk bindende aftaler, som sørger for, at alle medlemslande i Europa skal have implementeret national lovgivning, som er med til at forhindre madspild inden 2023. Da 53% af vores madspild sker hjemme i hjemmene, så er det også her, at fokus skal sættes på først. Og et af de store problemer, der findes ude i privaten, det er at vide, hvornår er din madvare brugbar, og hvornår er de ikke brugbare. Der er hele det her dilemma med bedst før dato og en udløbsdato. Her skal det klargøres og lovgives om, at en udløbsdato er, hvornår en produkt, en madvares ernæringsmæssig profil eller organoleptiske, det vil sige de egenskaber og molekyler, der findes i maden, er ved at blive for gamle. Det skal være det, der repræsenterer udløbsdatoen, hvor man siger, du kan ikke drikke mælken efter her, uden at den ikke er god for dig. Bedst før datoen skal være den dato, hvor at fra producenten, der kan man stå inden for smagsprofilen inden for den her dato. Efterfølgende kan du stadig godt drikke den, det kan være, den bare ikke helt smager ens.
Og en af de måder, som man kan finde ud af, hvornår noget det kan spises og ikke kan spises, det er ved hjælp af teknologien. Indtil videre, der har lovgivningen omkring det her, de har lidt lagt det op til producenten selv at finde ud af, hvornår det er bedst før udløbsdato osv. Og det bliver sådan lidt gætværk. Man kan også sige, at der er i nogle tilfælde et økonomisk incitament i at sige, at ens udløbsdato måske ikke er så langt, som den kunne være, fordi så skal forbrugeren jo ofte ud og købe et nyt produkt. Men som sagt, en af de måder, man kan fikse det på, det er ved hjælp af teknologi. Og der var vi nede og snakke med nogen, der hedder Arminic. De har lavet en håndholdt sensor, som man simpelthen tager hen til fisk eller kød, og så lugter den til molekylerne, og den kan præcis finde ud af cirka ned til et par timers mellemrum, hvor lang tid er der tilbage af levetid i det her kød eller fisk, før det skal smides ud. Så jeg vil egentlig stille om til min kollega Lars, som har snakket med Arminic nede på Odense Havn. Vi står i dag nede ved Odense Havn og skal snakke med Jeanette Vam fra Arminic. Og grunden til, at vi står hernede, er fordi, at Arminic har udviklet en teknologi, som kan måle holdbarheden i fødevarer. Og det er nærmest specifikt kød og fisk. Og det er mig, der står her i dag, og ikke ved en kollega, Alexander, som vi lige så i studiet før. Men lad os komme over og hilse på Jeanette. Hej Jeanette. Hej Lars. Og tusind tak, fordi du ville mødes med mig i dag og snakke lidt om Arminic. Ja. Men det kan være, at du lige vil sætte nogle ord på, hvem du er, og hvad er Arminic? Ja, altså, jeg er fysiker og fra Syddansk Universitet, og så er jeg PhD i nanotech. Og jeg kom på den her idé med at lave en sensor for år tilbage, sammen med en biolog. Og så har vi ellers løbet med det. Specielt har det jo fået vind i sejlene med det her bæredygtighedsagenda efter tiden. Hvornår opstod idéen bag jeres teknologi? Det er mange år siden faktisk. Det var i 15. Og så stiftede vi selskabet deromkring. Og så lå det stille i mange år. Og så kom der først rigtig gang i den her i 2018. Hvorfor skulle du gå 3 år, før der kom gang i den? Jeg tror, det var fordi, der ikke var den fokus på det, som der er i dag. Det er først nu, at folk har kunne se en idé i, at hvis tingene kan holde sig længere, at vi så bør bruge dem, så lang tid de kan holde sig. Det her fokus på, på holdbarheden blandt mad og fødevare, hvad tænker du, det skyldes? Jeg tænker, at det er, fordi vi er blevet meget mere bevidste om, at vi har et ansvar, også for de kommende generationer. Det er nu, vi skal handle. Det er ikke i morgen, det er i dag, så der skal action. Ja. Det hører man jo tit om i medierne, at danskerne er for hurtigt til at smide deres fødevarer ud. Altså det, der er svært for supermarkederne, det er jo, at lige så snart der står en holdbarhedsdato på, så skal de smide det væk til den dato. Også selvom at det er pænt og stadigvæk ser lækkert ud. Så hvis der nu kunne stå den rigtige holdbarhedsdato, så ville de ikke behøve at smide det væk i de dage, hvor det faktisk stadigvæk kunne spises. Nej, okay. Hvordan kommer Arminic så ind i billedet her? Det er jo med at sætte den rigtige holdbarhedsdato. Altså, hvis vi kan måle, i stedet for at bruge tommelfingerregler til at bestemme holdbarhed, som vi gør i dag. Hvis man i stedet for kunne måle den rigtige holdbarhedsdato, og så sætte den på. Og det, nogle koteletter skal så smides ud tidligt, og andre kan måske lige holde sig 4 dage ekstra, ja. Så vi kan få brugt. Hvordan arbejder jeres teknologi anderledes end mine øjne og min næse og min tommelfingerregel? Den er jo lidt ligesom din næse. Det er en elektronisk næse, så du kan få et tal på. Altså, vi er vant til at kunne få et tal på alverdens ting. Altså, før i tiden, langt tilbage i tiden, så havde man temperatur, det var kold, lunken og varm. Nu har vi tal på, og det skal vi bare også have på det her. Så den dufter en gas, som hedder kadaverin, som er lugten af kadaver. Og den stiger. Og på et tidspunkt, så når den et niveau, hvor du ikke har lyst til at spise det mere. Og det er det niveau, som den kan forudsige, altså hvilken dag ville du ikke spise det her mere. Okay. Hvem er så jeres kunder? Er det kokken nede fra den lokale grillbar, eller er det de Michelin-kokken i København, eller hvem er jeres kunder? Ja, vi vil jo gerne have dem alle sammen. Dem alle sammen. Men dem, som har vist allerstørste interesse, det er sushi-restauranter. De håndterer højværdiprodukter, som skal serveres superfrist i sagens natur. Og det betyder rigtig meget. Friskhed er essentielt for deres virksomhed. Så de vil også gerne vide, hvordan deres varer de,
ligesom forgår med tiden, eller hvad man nu kan sige, hvor friske de er, fordi de forgår hurtigt fisk. Om de skal bruge det i dag, eller de kan vente til på fredag. Men også, hvis der er noget, der kommer ind ad døren, er det okay kvalitet? Fordi de har kun deres næser at vurdere det på. Og for eksempel for tun, det er fanget i Stillehavet. Og de kan sagtens være 14 dage på vandet, inden de kommer ind. Og når de så lander dem, så pakker de dem der, og der får de et holdbarhedsdato. Så man kan sige, at den tun, der er fanget for 14 dage siden, versus den, der er fanget lige inden den kom ind til kajen, de får samme holdbarhedsstempel. Og så er det jo ikke til at vide, hvad man får. Tina, du skal have mange tak, fordi du vil tage snakken med mig hernede på det flotte Odense Havn. Ja, og så glæder vi os til ligesom at følge Amandiks rejse her. Og med den, så tror jeg, at vi vil stille tilbage til Alexander over i studiet. Man kan snakke om, at når madspil skal takles, så kræver det sådan en hellig treenighed. Og derfor så den anden del, vi skal se på, det er det madspil, som sker ude i supermarkedet. Det er ikke et madspil, der er lige så stort som hjemme i privaten, men det er stadigvæk noget, der skal takles. Og vi har jo set en tendens til det her på det seneste med det her med, at man kan købe varer, som er ved at nå til deres udløbsdato. Dem kan man købe til en billigere pris og tage med hjem og spise. Men en anden måde, som man kan bekæmpe madspil på, og som også er en rigtig etisk forsvarlig måde, det er ved hjælp af det her, som hedder foodbanks. Og det er noget, som man er ved at se pop op mere og mere. Det er, hvor supermarkeder og hoteller osv., som har mange grøntsager på lager eller andre varer, som de ved, de ikke kan få omsat, jamen så kører man det ud til et sted, hvor forbrugere, studerende, hjemløse osv. kan komme ud og hente en kasse. Sådan en foodbank, den har vi faktisk her i Odense. Den er en del af det initiativ, der hedder Stop Madspil Lokalt. Her i Odense, der hedder den Madoasen. De får masser af varer fra Superbrugsen, Fakta osv. Man kommer derud, stiller sig i kø, og så får man simpelthen bare en kur med hjem med forskellige ting og sager, som så skal bruges inden for relativt kort tid. Dem var jeg ude at snakke med, og derfor så vil jeg stille om til mig selv, som står ude i Boldbro for at snakke med folk fra Madoasen af. Som vi hørte, så er at takle problemerne med madspil ikke kun noget, der skal fikses på politisk plan og europæisk plan. Det kræver også ildsjæle, som tager kampen op på det mere lokale plan. Og i dag, der snakker vi med Heidi Jørgensen fra Stop Spil Lokal Odense. I driver Madoasen. Hvad er det her for et sted, Heidi? Jamen, det her det er jo et sted, hvor vi frivillige vi henter mad flere gange om dagen hos rigtig mange forskellige lokale butikker i Odense og omegn. Og så registrerer vi og sorterer vi hernede, og så laver vi opslag på de lokale Facebook-grupper om, at folk kan komme og hente madspildsvarer, hvis man kan kalde det. Det er ikke her hos os, og det er jo typisk varer, som vil gå på dato den dag, hvor vi henter dem. Hvornår startede Madoasen? Jamen, den er startet i forsommeren sidste år med, at der er kommet lidt butikker til, som kunne tænke sig at donere deres overskudsvarer. Og så er der jo bare kommet flere og flere til hele tiden, og vi kæmper jo hele tiden for at få flere til at og give deres varer til os, i stedet for at bare smide dem i skraldespanden. Hvis jeg nu sidder derude og landmand eller butik osv., hvordan får jeg så kontakt til jer og tænker, at jeg vil gerne have en aftale? Jamen altså, man kan jo kontakte vores hovedkontor, som ligger på Sjælland, og der er man mere end velkommen til at tage kontakt til at sige, at vi vil rigtig gerne donere vores overskudsvarer til Stop Spild. Og det er jo ligegyldigt, hvad for en by man kommer fra, så vil der jo formentlig være en lokal eller en i nærheden i hvert fald, som man kan donere sin varer til. Nu så vi gik forbi udenfor, og vi kan jo se, at det er jo et meget populært koncept, det her. Hvad står I har brug for? Hvad mangler I? Altså, vi er virkelig, virkelig hårdt presset på vores plads, og om ikke mindst på pladsmangel. Altså, vi har et køkken til rådighed, som måske er 6-7 kvadratmeter, hvor vi står og pakker madvarer hver dag. Vi donerer mad til minimum 50 mennesker hver dag, og de får madvarer til en uges forbrug. Så det er fuldstændig... Det er fuldstændig vanvittigt, at vi står og arbejder under de her vilkår. Og vi har haft rigtig mange forskellige partifolk fra Odense Byråd hernede og besøge os. Og alle synes, at det er rigtig synd, og det er rigtig ærgerligt, og de vil gerne gøre en indsats. Men så er den ligesom strandet derpå, at vi håber, at kommunen kan stille nogle lokaler til rådighed, som vi kan være i. For vi tjener jo ikke penge. Vi giver jo det her væk. Hvad med, der er ikke nogen europæiske projekter eller sådan noget, der kunne have været indover og støttet, tænker du? Jo, men altså, vi har nogen, som forsøger at søge nogle fonde for os, men igen, det hele det foregår jo på frivillig basis, og de fleste af os har jo fuldtidsarbejde ved siden af, så der er også en begrænsning på, hvor meget vi kan, så vi jo også, altså frivillige kan vi jo altid bruge flere af, så hvis man tænker, man sidder derude og kan noget med fondesøgning, eller jeg har 10 timer i overskud om ugen, eller 2 timer, så er man meget velkommen til at kontakte os.
det her program kommer til at henvende sig primært til sådan klimabevidste unge. Mm-hmm. Hvis man sidder derude og sådan er en 17-18-årig gymnasieelev, er der så også plads til at komme herned og hjælpe? Det kan jeg garantere dig for, der er. Vi har faktisk også rigtig mange studerende, som bruger os, fordi de er jo også hårdt presset økonomisk. De kommer også tit og henter mad her. Men som frivillig, og hvis man brænder for klimaet og den stil, så er man meget velkommen til at komme og besøge os og blive frivillig her. Har I nogen tal på, hvor meget madspil I har forhindret? Altså, jeg har ingen idé om, hvor mange tons vi henter. Men jeg kan sige, at vi henter måske 50-60 kasser om dagen. Og det er jo frugt, og det er grønt, og det er kød, og det er gummistøvler, og det er vaskeklude. Det er alt, vi henter. Der er ikke nogen grænse på, vi sorterer det selv og registrerer det. Så der er rigtig, rigtig mange, der får stor glæde af det her. Kan I mærke, om der er en stigende interesse sådan for erhvervet at være en del af det her, ikke bare smidt ud, fordi vi har hørt om store container, der bare har stået fyldt med brugte? Ja, altså der er virkelig, virkelig stor interesse for det, og ikke mindst fra butikkernes side af er der rigtig, rigtig stor interesse. Og flere bliver bevidste om ikke bare at smide deres varer ud, men faktisk også at få det doneret videre, ikke, så det kan give god mening. Og det er også en økonomisk fordel for dem, fordi de får jo tit afhentet skrald på kilo. Så det er jo også en økonomisk fordel for dem, og den tager vi gerne med. Med de ord, Heidi, så vil vi sige tak, fordi vi måtte komme og høre om stedet. I er mere end velkommen. Tak. Velbekomme. Det tredje og sidste element i den her hellige treenighed imod madspil, det er, at vi skal ude i privaten. Skal vi blive bedre til at kigge ind i vores køleskab, se på de rester, vi har, og få gjort noget ved dem. Vi kender alle sammen det dilemma med, at man står og kigger, man har måske nogle gamle kartofler, og man tænker, jeg burde måske lave en biksemad med den. Jeg skulle gerne have noget nyt at spise, eller man overgår ikke lige at spise de rester, man har stående, så de ryger bare ud i stedet for. Den tendens, den skal vi væk fra. Og en af dem, der sætter fokus på det, det er Marie Vestergaard. Marie Vestergaard, hun er det, man i moderne verden kalder influencer. Hun har en Instagram-profil, hvor hun gør meget op i at være med til at hjælpe med at bekæmpe madspil ved at sige, jamen prøv at se, du kan tage dine varer, dine gamle rester osv., og så kan du lige transportere dem om til noget lækkert pister her, hister her. Jeg vil ikke udsætte jer for, at jeg skal stå og lave mad på skærmen, og det er også alt for stort pres, så derfor så sendte jeg Lars ud for at lave mad med Marie Vestergaard, for at se, hvad kan man gøre for at eliminere madspillet i sit eget hjem. Jamen, vi er taget lidt syd for Odense, taget ned til St. Clemens, og jeg står her sammen med Marie Vestergaard. Ja. Jeg står i de fine og meget rummelige køkken. Ja. Og vi skal lave lidt mad i dag. Ja. Men det er jo en lidt speciel ingrediens, vi skal bruge. Vi skal arbejde med madspil, hvordan vi kan udnytte råvarerne, vi allerede har brugt en gang på nye måder. Og det er for eksempel sådan et gammelt, daggammelt franskbrød fra weekenden, så der ikke er noget værd at lave andet end at skære det ud og pensle med et olivenolie til krotør. Og så har jeg nogle kartofler, også fra i går, som vi fik til aftensmad, som jeg vil bruge i en kold kartoffelsalat. Og så har vi nogle friske grøntsager herovre. Ja. Det er nemlig, vi fik for 2 dage siden pizza, og det tror jeg mange af os kender, hvor at, man bruger de 2 stykker parmaskinke, og så har man lidt tilbage i stedet væk, og så gælder det jo om at få brugt de her råvarer, så de ikke går til spild. Jeg så nogle af fingre før, så jeg tænker, at jeg lige har fingre, og så, så lad os stille og roligt gå i gang. Ja, du skal jo bare bruge med mig, hvis der er noget, jeg kan hjælpe med. Jamen, skal jeg ikke bare gå i gang, så? Jeg skærer dem ud. Ved du hvad, jeg tror, vi gør det lidt mere rustigt. Det var sådan noget, min mand engang lærte mig, da han arbejdede på en gourmet-restaurant. Det der med lige at række i. Det kan være, at du vil tage en bageplade til mig. Ja. Ja, det har jeg derovre i den nederste skuffe. Sådan et daggammelt brød her, det er nemlig helt genialt til krotoner. Man kan bruge fuldstændig om det er hvidt eller groft. Det her der er lidt struktur i, der er brugt lidt groft, kan jeg se. Og desværre meget bedre end det, man køber faktisk, synes jeg. Okay. Så vi gør det bare sådan her. Og hvad skal der ske med det brød, du river i stykker her? Men så putter vi det op på bagpladen og pensler det med noget god olivenolie og salt. Og så er det bare i ovnen i et kvarters tid, til det er sprødt. Ja, det smager simpelthen så godt, så eller jeg tager lige noget bagpapir. Sådan der. Hvis du kan tage olivenolie, den står der, og så er det bare og rys på i ovnen. Ja. Der er også lidt fint tube på. Ja, det er bare udover. Og hvis man så i stedet for stegte kartofler har kogt kartofler, det kan man også sagtens bruge til den her kartoffelsalat. Du kører bare ud over. Fornemt. Ja, bare. Ja.
Det er vigtigt at sige, at vi har ikke forberedt det. Nej, det har vi bare slet ikke. Det tror jeg meget godt. Det var meget godt. Ja. Så der dåser du bare så lige lidt på fylden ud over. Ja, lidt på fylden. Ja. Og sådan er det jo også med det med madspil. Altså, jeg ved jo ikke, hvor meget brød jeg har tilbage, hvor meget vi har spist forinden. Så det er virkelig på fylden. Okay. Så nu putter vi dem her i ovnen. Og hvor mange mennesker er der cirka til her? Og jeg vil bruge det her enten som en måltidssalat. Jeg elsker salat og spise til frokost. Hvis vi bruger det hele, er sagtens værre til for 4 personer, men det kan også sagtens være sådan en tilbehørsret til, når man skal grille om aftenen, ikke også? Okay. Og så har vi lige de her rester her af parmeskinke, og dem tænker jeg også, at vi putter i ovnen. Ja. Hvad tror du er vigtigst, hvis du skulle tænke dig selv? Er det de råvarer, du bruger, eller kreativitet? Ja, altså jeg tænker meget, når jeg selv laver mad, at jeg bruger sådan 3 ben at stå på i forhold til, at jeg kan rigtig godt lide, at der er organiseret i mit køkken, især mit køleskab. Hvis jeg kan overskue, hvad der er derinde, så har jeg mere tilbøjelighed til at købe takeaway, selvom der bare er en masse gode rester, jeg kunne lave om til noget nyt med. Og så handler det også om, at man bruger råvarerne, altså det hele. For eksempel, hvis man har en broccoli, så stokken, den snitter man op og bruger i skænden med sej i ovnen, for eksempel. Det samme kan man også gøre med asparges her. Der er typisk, at man ofte lige klipper enden af her, og så smider man den ud, men man, i stedet for kan man bare klippe den her ende af, og den her ende her, så den kan man også snitte, eller koge, eller stege, bruge i pesto og så videre. Det smager rigtig godt. Og sidst men ikke mindst, så er det jo at bruge maden på ny, som vi har snakket om, ikke? Altså nogle kartofler, nogle rester fra i går, så bruger man dem igen. Ja. Og men også erkende, hvis man ikke er så god til at bruge sine rester, så måske vil man lave lige så meget mad. Ja. Når du handler ind, så står det en gang om ugen, eller hvordan foregår det? Nej, det gør jeg faktisk. Altså jeg handler stort ind en gang om ugen, typisk, men egentlig ikke forfærdelig meget mad. Og det er noget, jeg ofte bliver spurgt til, at folk er overrasket over, hvor lidt mad der egentlig er i os i mit køleskab især. Ja. Jeg tror, jeg sådan generelt set spiser og lever meget spartansk faktisk. Men kan det ikke være sådan lidt en modvind, kan man sige, i at skulle være aktiv for madspil og handle, fordi jeg tror mange af det kan det genkende til, at det der med at handle spontant er lidt det, der egentlig spænder ben for at modvirke madspil. Ja. Men jeg tror heller ikke, at jeg tænker, at jeg handler ind spontant, men jeg tror mere, at det er sådan en mængderne, at jeg synes også for eksempel i forhold til, hvis man handler kød ind, så selvom vi er jo en familie på 5, men jeg handler stadigvæk altså 400 gram kød ind. Og det gør jeg simpelthen, ja, fordi jeg synes ikke, at der skal være overflod af mad heller. Og det, den tror jeg måde, tror jeg, at man kan tænke på bæredygtigt i forhold til madspild, ikke? Nogle gange kan jeg så godt finde på at så købe 800 gram, så er det fordi, jeg sådan målrettet tænker, jeg laver en stor portion bolognese, fordi jeg ved, på fredag, der skal jeg til svømme sent, ikke også? Og så giver det mening. Men nu siger du det her med, at du bruger også de platforme, som jeg har på Instagram. Ja, Instagram og også min hjemmeside især. Det er faktisk der, hvor jeg har de fleste læsere på, ja. Okay. Ja. Hvordan er modtagelsen fra dine læsere og dine følgere på din måde at kigge ting an på madplanen og ja. Fokus? Jeg tror, det er blevet lidt en mærkesag for rigtig mange familier i hverdagen, at vi alle sammen tænker over, hvordan at vi kan gøre vores for at bekæmpe madspil. Så det kan jeg egentlig mærke sådan en kerneværdi i den hele befolkningen, synes jeg. Ja. Ja. Det er jo noget, der er sket især det seneste år. Det er især noget, jeg også kan mærke, at det er jo blevet sådan en trend, og det er en fed måde, at madspil kan være madbekæmpelse, eller bekæmpelse af madspil kan være trendigt. Ja. Hvordan starter man, hvis man skal starte med at fokusere på madspil? Ja. Jeg tror virkelig, det der med, det er vigtigt bare sådan rent lavpraktisk, hvordan man kan bruge råvarerne igen og igen. Lave det til nye varer. For eksempel sådan, man tænkte lidt som ens farmor gjorde, ikke? Også hvor man kogte en, eller stegte en kylling, og så skrovede det, brugte man til at lave en god hønsekødssuppe dagen efter. Eller som vi gør her med kartoflerne fra i går, vi bruger dem igen i en ny app. Det er jo ofte sådan, at vores hjerner bryder sig ikke så meget om at spise den samme mad mange dage i streg. Det kan jeg virkelig mærke faktisk på mine egne børn, at de gider ikke at have bolognese hver 2 dage streg. Så virker det altså, hvis man så putter det i en lasagne i stedet for, ja, okay. og,
og river lidt til grøntsager, ja. Det virker også lidt til den der kreativitet, det går lidt igen. Altså man, det kræver også, man er lidt kreativ i form af, hvordan man nytænker retter. Ja, yeah. Men jeg tror egentlig, hvis man først kommer i gang, så tror jeg de fleste, så synes det er rigtig sjovt faktisk. Ja. Fordi at lave det, der behøves egentlig ikke så meget til. Ja. Men jeg tænker, skal vi skal komme videre? Yes. Du skal endelig bruge mig. Ja, det kan være, at jeg skal bare lade spørgsmål. Jamen, det kan jeg godt gøre. Men det var det her, jeg sagde her. At skære lige enderne af her. Ja. Dem kan vi ikke bruge. Normalt så vil man jo skære helt her op til, og så vil man smide den her del ud. Så skærer jeg den af, og så rykker jeg den ned. Så plejer jeg at gøre det, at jeg putter dem i en boks, ligesom jeg også gør med en stokke fra en broccoli. Så hvis jeg ikke lige har tid i dag, så fryser jeg det med, og så kan jeg tage det op igen, og så bruger jeg det i, for eksempel blender det fint i, til pesto og så videre. Det der smager rigtig dejligt. Så nu putter jeg lige det her i en bøtte. Det tror jeg generelt er en smart ting, det der med at lige sætte det til side, så var bare at fylde i den grønne affaldspose, affaldspose. Altså, kan jeg bruge til noget? Ja, helt sikkert. I går, der lavede jeg smoothie til min datter og jeg, og der havde vi en halv squash i, fordi vi havde reddet squash faktisk i noget lasagne, og så havde vi noget squash tilbage, som jeg skrev tern og frys ned, og det kan sagtens komme i smoothies også. Det er sådan en creme konsistens, som er dejligt. Det er jeg bare færdig for. Nu lavede vi sådan rimelig spontant en dressing her, eller i gang. Ja. Dressinger tror jeg for nogen, nu siger jeg nogen, det er bare for at dække over mig selv. Er sådan en ting, hvordan gør man lige det, og det køber jeg bare. Ja. Men dressing er vel også, altså det er jo helt lavpraktisk af de små ting, hvor man kan tage noget og sige, kan jeg lave det her selv med det, jeg har? Det har du egentlig ret i. Især sådan noget som salater, hvor vi for eksempel spidskål, som er en pragtfuld grøntsag at bruge i danske sommersalater. Så kan man jo bruge en rest creme fraise, eller skyr, eller naturalyoghurt og blande i. Det gør egentlig, at spidskål er sådan helt marineret og lidt mere blød og medgørende i munden. Spidskål er faktisk en ret udvurderet grøntsag. Ja, helt vildt. Jeg spiser et kvart spidskål i døgnet, og så jeg elsker det. Det smager simpelthen så godt. Ja, det er, og man kan bruge det til meget. Ja, det kan man også stege det på panden og så videre, ja. Okay, jeg ser, at du sådan skruer lidt over mod mig. Er det fordi, jeg tænker en lille smule op? Ej, det går det fint, der. Går det langsomt? Det går langsomt. Men det går hurtigt, det gør til at starte med. Ja, men det synes også, du gør det meget fint. Du behøver faktisk ikke at gøre det mere end sådan der. Nå, er det også sådan der? Ja, det må du gøre. Ja, ja. Nå, nu putter jeg... Det er jo rucola i bunden her. Ja. Okay. Og den her lille rucola. Sådan der. Og så tror jeg, at jeg tager... Så har vi lige dressing her. Den her lige over. Rucolaen. Og kartofler. Og det var dem fra dagen i går. Aften i går, ja. Et rigtig godt madblogger-tip, som jeg også kan give jer i stuen, det er, at man skal helst kunne se alle råvarerne. Du ser, nu er det jo en kartoffel, så det er altså ikke helt, man kan se kartoflen. Nej, det gemmer sig faktisk lidt mere. Ja. Så hvis du lige kan få dem lidt mere frem. Så det bliver præsentabelt. Ja, lige præcis. Det er også det der med, at man bliver lidt på forskellige måder. Ja, helt sikkert. Jeg tror, at de fleste vil genkende sig det der med, at du laver mad fra bunden. Ja. Så kan du for sjovt også spise en portion mindre, end hvis du bare fik maden serveret. Ja. Jamen, det er rigtig nok til dig. Jeg tænker, at det her med at gøre ting hurtigt, det lærer du på to måder. Du lærer det, fordi du er kok, eller fordi man er blevet forældre. Eller også fordi man bare gør det nok gange. Ja, altså, jeg er jo rimelig autodidakt i meget af det, jeg laver. Ja, det er rigtigt. Men jeg laver også meget mad, men det kører, jeg tager bare, at jeg gør det langsomt. Du gør det bare langsomt, eller hvad? Jamen, jeg har heller ikke to børn, som står og tænker. Nej, jeg synes, det er godt i dag. Ej, der lærer man det virkelig, at det skal gå stærkt. De har altså ikke meget tålmodighed. Nå, men så se her, så er vi faktisk ved at være færdige. Det ser fantastisk ud. Kan jeg jo se, at der ligger en citron her foran. Ja, den ville jeg have puttet i dressingen, men det gik lige lidt stærkt. Nå, for pokker. Men den ser flot ud. Den står godt. Den fjerner vi. Ja. Bum. I næste episode af Den Blinde Vinkel, der skal det handle om, hvordan får man opbygget en bæredygtig forsyning i Europa.
et af kernerne i den europæiske bæredygtige forsyning. Naturgas er dårligt for miljøet, og det har også nogle geopolitiske konnotationer, som ikke er helt positive. Hvordan kan vi skifte fra at være fra naturgas til noget mere grønne alternativer? Det fokuserer vi på i næste episode af Den Blinde Vinkel.